Hvad laver I her? Vi leder efter den blå planet. Så tror jeg godt, jeg kan hjælpe jer. Den er i hvert fald ikke herinde ved herretøjet. Mm. Er det ikke den her, I leder efter? Hvordan har du egentlig lavet den der flot planet? Jeg har taget en rund lampeskærm, og så har jeg kommet en papier-maché udenpå, og så har jeg malet den. Hvor lang tid tog det sådan cirka? En times tid. Hvad skal den bruges til i forestillingen? Det vil jeg ikke fortælle. Det må I komme ind og se et stykke, så kan I se, hvad den bliver brugt til. Hey, I må jo ikke tage den med.